Ja, det bliver fint. Frank, der står Andreas på det her bordkort på det her bord. Ja. Hvorfor sidder jeg ikke deroppe ved højbordet? Jamen, det er fordi, det er den nære familie, der sidder her. Jeg er da nær familie. Nej. Du er da fætter til Mia. Ja, så er jeg jo også nær familie. Hvem Nej, så er du fjern familie. Fordi heroppe, der sidder Mads og Pygger og Ole og min far og Mia. Der står Kasper her. Jamen, det er fordi, Kasper er toastmaster. Kasper er da ikke nær familie. Nej, men han er toastmaster. Altså, det er jo en helt anden opgave. Ja, ja, fint. Altså, det her, fint. Det er en nær familie. Nej, plus toastmaster. Jamen, det er fint. Hvis du havde toastmaster, så er du siddet her. Ja, godt. Toastmaster er vigtigere end familie.